Hej, det er Pia, og velkommen til The Paper Crafting. I dag skal vi se lidt på et af Nelly Snellens produkter, nemlig en af hendes folde dies. Jeg har den her die, der hedder Icicle, som laver en lille prisme i papir. Med indpakningen følger der en brugsanvisning på bagsiden, som viser step by step, hvad man gør. Jeg har lavet en enkelt en her, hvor jeg blandt andet har brugt ProMarker Metallic Gold til at pynte med. Jeg har die-cuttet det her helt almindeligt af fire kopipapir hvid, og jeg har udvalgt en ProMarker tusch. Jeg har valgt farven, der hedder Ruby, og det jeg nu vil gøre, det er, at jeg vil prøve at lave en lille julevedhæng, som ligner lidt sådan bolsje-looket. Sådan candy cane, bolsje-stribet look. Og det gør, at jeg skal have den her rød-hvide-stribede look til min icicle. Jeg ved godt, at ordet icicle jo ligger jo op til, at det skal være en helt klar, ensfarvet prisme. Og det kan man jo sagtens gøre. Man kan lave det i helt hvidt karton, men man kan også gøre som mig og lege lidt med ens farver og tusser, som man har. I kan se nu, hvordan er min die-cut det begynder at få det her stribede look i bolsje-striber. Nu er jeg ved at være færdig med farvelægningen, og det næste, jeg skal til, det er, at jeg skal til at folde det her die-cut. Al begyndelse kan godt være lidt svær. Nu er det her kun min nummer 2 prisme, at jeg prøver at folde. Men jeg synes faktisk, at når først jeg lige får taget hul på udfordringen og finder den grundlæggende teknik, så går det faktisk rigtig nemt. Nu kan I se, nu får jeg sådan en lille hak, og det er den, jeg skal finde frem til. Og nu, der kører det rimelig nemt for mig. Jeg vil ikke prale og sige, at det bare går too high bang derudad den første gang, men det gik helt klart meget nemmere anden gang, jeg skulle prøve at folde den her. Forsigtigt, jeg arbejder jo med helt almindeligt kopipapir til den her. Jeg kunne lige så vel have brugt noget kraftigt karton, men fordi jeg vil lege med tusser, så var min tanke, at det kunne egentlig være lidt ligegyldigt. Plus at det er en billig løsning, hvis man skulle lave nogle stykker til juletræet eller til værtindegaver til jul. Så har jeg fået foldet færdigt. Det næste jeg skal, det er at jeg i hver ende lige skal have foldet lidt ud, fordi nu skal jeg til at påføre lim for at samle den her prisme. Jeg bruger almindelig flydende lim. Jeg har en fra, Heidi Swap, som jeg bruger, som jeg er rigtig glad for. Jeg vil ikke anbefale limstift, og jeg vil heller ikke anbefale dobbeltklæbende tape. Flydende lim er klart allerbedst til det her. Jeg påfører, så jeg har godt ude ved kanterne, og jeg skal påføre en fuld bane med lim i den ene ende. Så kan jeg forsigtigt ligesom trække ud i min prisme. Det er jo lidt en harmonika-tilstand, den er lige nu. Men trække ud i den, så jeg får rum til at arbejde med hænderne og pænt samle de to ender med hinanden. Så die-cuttet liner op med hinanden helt præcist. Så kan jeg forsigtigt samle enderne. Og nu er jeg klar til at lige sy den sammen. Der er allerede die-cuttet huller i begge ender af den her die-cut. Så ved at bruge lidt tråd og nål, så kan jeg nemt sy enderne sammen. Jeg sørger for lige at holde fast i den ene ende, fordi det kan jo være, at man lige får trukket lidt for meget i nålen, og så er det begyndt forfra. Når jeg har fået min tråd helt igennem, så sørger jeg for at stramme godt til, og så få bundet en god knude. Bind lige en ekstra knude for en sikker skyld. Fordi den kan, altså hvis ikke man lige har fået lavet en god nok knude, så vil det være en skam, hvis den lige smutter op et par dage senere eller et år senere. Så har jeg fået den syet sammen i begge ender, og jeg synes faktisk, den ser lidt sjov ud.
Og her er den anden, hvor jeg bare havde farvelagt kanterne med metallic guldtus. Her er det endelige resultat, som er blevet hængt op på vores juletræ. Og her den bolsjestribe. Og jeg synes faktisk, de ser ret skære ud på træet. Tak for kigget, og håber, I kommer forbi en anden dag.